et par myrer du kender, hygger sig på dine hænder. Skrubtussen tisser en tår. Jeg skal lige have jer alle sammen. Solen er varm. Det er lige en video til vores hjemmeside. Ligesom Mette og Pia er så glade de siger, regnormen føles så blød. Jeg tænkte, jeg kunne spørge, om der er nogen, der føler sig uhyggeligt. Ikke til at drive væk derfra. Nu skal jeg lige flytte. Og lad mig puste på skramlen.